God aften. Lige en ekstra video. Så har jeg købt de der. Jeg købte den der Berlin Leipzig til 15 euro. Så vil jeg blive installeret nu her. 2,6 GB. De fylder altså rimelig meget. Så nu bliver jeg installeret på mit D-drev. C-drev. Det er sådan et SSD-drev. SSD-drev. Jeg spiller for mit analoge harddisk. Det gør selvfølgelig også mit spil lidt langsommere, så jeg kunne også købe ekstern SSD harddisk, ekstern USB harddisk med sådan en ekstern SSD harddisk, sådan en rigtig en. Og så installere mit spil på det. Måske gøre dem lidt hurtigere, men nu er jeg har en masse problemer med den der, den crasher og låser og sådan noget, så jeg gider ikke rigtig bruge lidt penge på den der computer. Jeg vil have en ny Elgiganten, har jo en Acer Aspire, en i5 12. generation nu til 4.400 kroner. Men jeg er ved at installere det der nu. Så selvfølgelig, jeg er fristet på at købe den der Mighty Set in Fright. Den er add-on til Berlin. Så kan godt være, at jeg køber den i morgen også. Og så er der den der Hamburg også, Hamburg og Lübeck også, så måske jeg køber den også. Så har jeg da i hvert fald en masse i Tyskland. Jeg kunne måske købe Hamburg, Lübeck. I hvert fald er der måske den der fragtro der, det er godt lige sådan noget gods og fragt og sådan. Så er der Hamburg Lübeck. Jeg har Lübeck at give, så den der faktisk bliver være færdig. Så klokken er 8:15, og den kamera er oplagt færdig, men det var så lige 160 kroner mere. Så jeg kan så køre den der nu. Køre den der Berlin og kigge på den der. De kører en tur med den, og kameraet er klar med det. Så det vil jeg gøre så om lidt, så vil jeg lige uploade den her også.